Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Steffen Gartmann, et nederlag i dag til OB. Hvordan var kampen i dine øjne? Jeg synes, vi kommer godt ud i første halvleg. Men så bliver vi forsløset i stort set alle spillets facetter. Så straffer de os, og det formår vi ikke rigtig at svare tilbage på. Og så manglede der bare lidt på tanken til sidst. Vi havde bare ikke det, der skulle til at svare tilbage i dag. Og der straffede OB os bare benhårdt. Så de vinder fortjent i dag, og vi er rigtig skuffede. Det er vi. Hvordan kan man som spiller mærke, at man har spillet så mange kampe, altså 24 kampe nu i den her sæson? Jamen altså, det er jo forholdsvis ens for de fleste hold, så det burde ikke være så stor en faktor, men det er klart, når vi kommer ned med 2-0, så skal vi ud og jagte, og så kan man bare mærke i nogle aktioner, at man mangler lige de sidste procenter til at skyde og til at tage løbende med. Så på den måde, så kan man godt mærke, at det sidder i benene til sidst, men det skal ikke være nogen undskyldning. Vi skal stadigvæk levere bedre, end vi gør i dag. Og facit bliver så, at vi bliver målt her i Superligaen. Hvad tænker du egentlig om det? Jamen, ja, havde du sagt det til mig for halvanden måned siden, så havde jeg sikkert taget det. Men jeg vil sige, som sæsonen er forløbet, og som vi leverer i dag, så er det klart, lige i dag, der står man med en rigtig, rigtig lortefølelse for at sige det lige ud. Men jeg er sikker på, at når vi kigger tilbage, så vil vi også være stolte af nogle af de præstationer, vi leverer. Men det er klart, det har været en meget lige ved næsten sæson. Vi misser top 6 i sidste kamp. Vi taber pokalfinalen. Vi misser 7. pladsen i sidste kamp. Vi manglede skarpheden og kvaliteten til at slå til, når det for alvor galt i år. Men der er ikke så meget andet at gøre, end at komme tilbage endnu stærkere.